Hej alle sammen til en ny video. I dag der spiller jeg mig Odyssey. Jeg fik lige en ting hurtigt. Men ja, jeg kan vise jer nogle skips jeg kan. Bare med nogle simple tricks jeg har lært. Jeg lover lige min verden jeg mest har spillet på. Jeg har 607 måneder inde i den her. Undskyld jeg kommer til at sige det stjerner, men det er fint nok. Der er også lige en ballon jeg kaster. Det er ikke herinde. Det er mit første skib. Det er Cascade. Jeg gør den her skib. Jeg har 2 skibs i Cascade, jeg kan. Jeg tror bare ikke på, at jeg kan 3 skibs. Så jeg ikke. Der er 2. En, der kan hjælpe sindssygt meget. Og en, der er lidt langsommere end den. Især den første lige her. Så drejer jeg om hjørnet, når jeg starter. Så der er selvfølgelig ikke de her steder, så jeg gør sådan 2, 3, nope, allerede fejl. Man skal snitte lige kanten sådan her, så kan man klare det. Og der er alle de her platforme, så det forstyrrer mig måske lidt. Ja, det sker mange gange, at man falder ned. Det er bare... Jeg kommer nok også til at gøre Luigi Balloon World. Og hvis nogen af jer prøver at klare mine, hvis I overhovedet spiller Mario Odyssey, så kan I bare gøre det. Og sådan der. Det er den lidt irriterende, så skal man tage sådan en, så skal man smadre den her måde, så kan man gå op. Den anden skib, jeg topper den her vej. Ja. Den anden skib, den er lige herovre hos dinosauren. Så herovre hos den her dinosaur. Så skal man capture den. Så skal man bare gå lige så stille ned her. Og der er en trampolin under det her. Så dinosauren kommer til at smadre alt det her. Så skal man hoppe op. Og så, hvis man bunker der, så er det bruger man mest i starten, den her dinosaurskib. Men det er sådan, at man kan skynde sig op, og så få Madame Beautiful med det samme. Og så når man har klaret den, kan man bare lige gøre sådan her. Et triple jump. Cabby from dive. Og så op og tage munden. Det jeg godt, sådan jeg kan gøre, det er, ja, man har brug for at kunne gøre et triple jump, så et cabby from dive, og så bagefter det der cabby from dive, spin, cabby from dive igen. Skal vi gøre den her? Det gør vi senere. Det gør vi lige om lidt. Så kan vi også bruge, vi kan også gøre, ja, vi gør det i Cooper Freerunning hurtigt. Så I kan se, hvordan det er at bruge en liter skibs inde i Cooper Freerunning. Og jeg har det på Master Cup. Ja, min bedste er 24 sekunder. Det fejlede lige lidt, det der. Og så boink, boink, boink. Nej! Pokkersauce. Jeg missede det, men det er fint nok. Så kan vi lige sådan her. Og der er også double jump. Man kan bare ikke bruge det til rimelig nogle af de her skibs. Så boink, boink, boink. What the hell? Burde jeg ikke have gjort et triple jump der? What the hell?
Jeg gjorde sgu ikke et triple jump der. Så. Her der kan man godt bruge et dobbelt jump. Da jeg fik den her 24 sekunder, der kunne jeg se ham der guld en hele run. 3. Den kan vi få dig. Nej! Er ikke en, jeg burde have landet lige derpå. Jeg bruger lidt tid på det her, men... Oh my god! Det er præcis det, der er sket før. Så, boink, boink. Oh my god, nu skal jeg retry igen. Sidste forsøg. Så går vi i gang med noget andet. Så viser jeg de andre skips, jeg kan. Så... Prøv at se, han når alt for hurtigt. Det hænder, når jeg skal gøre det der wall jump. Det er det her, der skete, da jeg fik den der 24 sekunder sen. Oh my god. Godt. Nu viser jeg de andre skips, jeg kan. Jeg tænker ikke helt sent skipsene. De er sådan, dem jeg kan, de er helt sådan, helt skips. Det synes jeg ikke helt. Så er der Lake, det kan jeg også se. Hvis I har prøvet Lake Kingdom, så ved I, at man skal den der helt lange vej igennem til at komme derhen. Jeg kan lige hurtigt tage en måne, som jeg ikke engang vidste var her. Okay. Så bagefter viser jeg skibet, der er bare en måne lige her. Og så kender jeg godt, at man skal hele den der lange vej. Grund af trapperne, de er jo helt smadret her. Men så kan man bare et triple jump. Så gør sådan der. Så på muren, så skal man wall jump. Så skal man skal gøre sådan et her. Sådan hvis jeg gør, så skal man gøre sådan et her. Og så kender jeg endnu et trick, der er meget fedt at lære. Men hvis I ikke kan det her, så kan I heller ikke. Så kan I heller ikke lade mig vise jer. Så kan I heller ikke det. Der var bare et lille spin på der. Det var det eneste forskel. Så det her trick, det er at komme hele vejen op til Rango-fighten med det samme. Man skal bare triple jump. Hvis den her triple jump, den gider virke. 3. Men højst ikke det der spin. Jeg har gjort det uden det der spin. Men ellers så kommer man med det samme herop. Okay. Men det var de skips i Lake. Så går vi til det næste. Sådan. Så wooden, eller hvad? Kan jeg nogle skips i wooden? Nej, det tror jeg. Jo, sådan en lille... jeg kan et kæmpe skib for eksempel. Det her er nok det svære. En af de sværeste skips, jeg kan. Jeg kan også nogle andre svære skips. Jeg tror ikke, der er nogen i Lost Kingdom, jeg har.
Bagefter, når jeg har vist jer alle skibsene, så vil jeg gerne gøre Cooper Freeburning. Det her er det lille skib, jeg snakkede om. Her der er der jo normalt sådan en kæmpe piranha-plan. Det har jeg ikke. Ellers så skal man sådan der, så skal man lige ramme kanten med et triple jump, så kan man nå hele vejen op til det der stykke deroppe. Og det er lidt svært faktisk at ramme, selv når jeg har gjort det mange gange, hvor man skal være præcis, hvor ens triple jump er. Ellers så sker det der også. Ej, hvis jeg ikke havde bonket der, så ville jeg have reddet det. Men det sker mange gange, når jeg gør det her. Oh my Jesus Christ. Og jeg har faktisk lyst til at prøve noget sjovt. Der er nok mange mennesker, der gør noget andet. Jeg gør sådan her. Jeg gør lige noget hurtigt. Det er bare lige for sjovt det her. Om det faktisk kommer til at se mega. Jeg har set en YouTuber, Furry, jeg tror han hedder, gør sådan, hvor han kunne blive om til Cappy. Og så gjorde han det her, jeg lige gør nu. Det går sådan her. Og der er alle mulige slags skibs, som der var før i spillet, som Metro Kingdom Early skib. Der var jo Metro Kingdom Early skib. Skal jeg lige se, hvad laver. Okay, så skal jeg lige gøre. Bum, bum. Prøv at se, Cappy! Hygger sig virkelig. Så går jeg lige herhen. Det er lidt svært at styre, og jeg er vant til normalt. Oh. Jeg gør lige sådan her. Sådan der. Den siger, at jeg spiller sådan der, men jeg spiller med controller. Så det skal jeg lige prøve, men så skal jeg lige prøve det der skib igen. Men I har idéen nu, hvor svært det der skib lige kan være. Hvis I ikke har det, det er mega svært. Jeg håbede også, jeg kunne gøre. Nej, det kan jeg nok også. Så. Nope, hvis min triple jump skader virke, så kunne jeg nok godt. Men jeg skipper hele tiden det her stykke, selvom jeg ved, der er en måne derinde. Det er bare så, jeg kan få lettere brøndjakast. Alligevel klare det her sted rimelig lille. Ej, det vil jeg ikke på. Jeg skal nok stå lidt mere tilbage. Så. Nope. Jeg skal stå lidt mere foran. Jeg kan ikke huske, hvor jeg normalt står. Det er det svære ved det her skib. Man skal hele tiden huske, hvor man står. Ellers så fejler man det også. Jeg siger bare, derfor man kan gøre det her skib, det er, at man kan skippe selve den her stykke. Jeg kan også et andet skib, når jeg kommer derop. Jeg gider lige at bruge det her skib. Det er mega sjovt at gøre. Så. Nope. Jeg må lige prøve det her så. Så. Nope. Lidt tilbage. Så. 3. Så har I idéen, hvordan det skal se ud, men jeg skal bare lige... I kan godt se, det der er sådan en trekantagtigt noget, man skal... Der er sådan lige der. Jeg teleporterer lige derhen. Hvis det ikke er det her, så ved jeg ikke, at en checkpoint der. Ja. Så nu viser jeg jo, hvor jeg faktisk skal ramme til... Hvor man faktisk skal ramme til at lande det her. Her skal triple jumpet være, før man kan ramme det. Så I kan godt se, hvor svært det faktisk er.
Hvis man selvfølgelig ikke er en... Hvis man ikke spiller det her spil hver eneste freaking dag og er god til... Ej, hvis jeg havde divet til Cappy, så vil det her... Så kan jeg godt se, det vil jeg klare. Selvfølgelig. Så jeg kan godt få ideen der. Hvordan man skal gøre det. Are you kidding me? Jeg vil gerne lige lande, så jeg kan vise jer et andet skib også. Nu spawner jeg alligevel heroppe, så det tager alligevel ikke så lang tid. Men I har ideen, hvor svært det faktisk er. Og jo. Vil det ikke have været perfekt, hvis jeg lige ramte kanten der? Det ville have været præcis perfekt, hvis jeg ramte kanten. Ikke hvis jeg missede kanten. Oh my god. Oh my god. Allerede forkert, men jeg kan alligevel godt prøve. Og nogle gange så er man sygt tæt på, men man bunker bare lige op i toppen. Wow. Jeg vil gerne lande det her på kamera, så jeg ikke tror, jeg faker det. Men min mor ved godt det, for ikke hun har set mig gøre det. Okay, det vil ikke have virket, det tror jeg i hvert fald ikke. Det håber jeg ikke, at det vil have gjort. Det kan sagtens godt virke. Hvis jeg ramte det der Cappy throw rigtigt. Og så jeg ved, det er en skærm, jeg bruger, som jeg spiller på min PlayStation med. Men jeg har sådan en Nintendo Switch, der også kan sættes fast til. Ej, det var perfekt. Hvordan missede jeg? Det ville have været perfekt. Jeg har ramt det før. Kan jeg lige love jer for. Are you kidding me? Hvorfor skal det være hver gang, at jeg lige skal miste det? Lige når jeg har rent landet det, så skynder jeg mig igennem det her. Og så er der ikke rigtig sådan nogle skibs, der er mega svært. Det vil ikke være perfekt, det lover jeg jer lige for. Og jeg kunne se det. Jeg kunne også se på det, at det ikke ville være perfekt, men jeg gad lige at prøve. Og hvis jeg ramte på kanten, hvis jeg ramte den der fence der, så kunne jeg alligevel godt lige have reddet mig selv der. Jeg går lige tilbage sådan der. Det er ikke perfekt. Oh my god. Jeg vil have set, om det ville være, kunne have været perfekt. Ja, og jeg har guld Mario. Hvis I så min sidste Mario Odyssey video, så kan I også se, at jeg har stadig guld Mario. Derfor man gør et long jump, så et triple jump. Et long jump med et triple jump, det gør det meget hurtigere og længere. Skal vi sige et sidste forsøg, så zoomer jeg igennem de sidste. Så en anden video, når jeg prøver at gå igennem Wooden Kingdom. Jeg mener sidste forsøg til at dø. Okay. Prøver jeg til forsøg, det sidste forsøg. Så kan jeg blive ved med at sige det sidste forsøg, men det er det seriøse sidste forsøg. Please bare. Jeg føler allerede det her. Yep. Jeg kunne allerede føle, det var helt forkert. Men jeg lover, at jeg har ramt.
prøver bare lige indtil... Ja. I kan se, det tager nok længere tid, end hvis jeg bare tog det der net der, men... Gerne lige... Ja. At I ved, jeg har ramt det før. Det er præcis det, jeg snakker om. Jeg løg jo ikke. I stedet for at tage den her ned til der, så tager man bare den her vej. Det er i hvert fald det, jeg gør. Så har I været meget tid, det er lige reddet. Prøv at se. Jeg vil allerede være på vej hernede. Jeg vil være derinde. Bare sætte den der. Jeg kan også lige vise et andet skib, jeg kan. Bare lige gå herover. Ligesom den der lange vej. Den der er der ikke i normal, så kan man bare lige hoppe herop. Men så går jeg lige over til Odyssey. Og nu skal jeg til næste kingdom. Jeg tror ikke, jeg kan nogen i Metro. Der er den der i starten, men det kan jeg åbenbart ikke. Selvom jeg gør det rigtigt. Cloud, nej. Jeg har heller ikke brug for nogen. Lost, der sagde jeg jo lidt. Men den er lige meget. Nope. Snowdram? Nah. Seaside, det tror jeg heller ikke, jeg kan nogen. Jo, der er jo der, hvor man skal have sådan en, der... jeg kan ikke huske deres navn, men sådan nogen... Ja. Så skal man blæse op med vand, men det kan jeg også. Sådan en... Lunchen... Ja. Det kan jeg gøre. Jebba. Der skibber jeg lige mange kingdoms. Jeg tror ikke, jeg kan det her. Jeg kan godt prøve. Nope. Jeg kunne ikke, men jeg gad. Jeg gider gerne lige prøve en gang til. Se om jeg kan det. Så tror jeg ikke, jeg kan flere. Jeg kan ikke Mooncave skib. Jeg prøvede Mooncave sådan baglæns. Det gik ikke så godt. Det gjorde Mooncave baglæns. Der var et sted, hvor jeg hele tiden blev stok. Jeg havde bare, hvorfor skal Mario Odyssey, når man har klaret Mooncave og klaret Moon Kingdom, et eller andet med Moon til Dark Side og Darker Side. Hvorfor skal man stadig fight Madame Brule inde i Mooncave? Er der nogen, der kan forklare det? Nu gør jeg det bare, når jeg vil. Der er en, jeg kan lige her, som jeg ikke helt ved om er et skib. Ej, come on. Så misser jeg det. Sådan nogle her, hvor man kan falde af kanten og bare dø. Dem havde jeg. Det er jo ligesom i Wooden. Jeg kan lige gøre dem, jeg er 100 på, jeg kommer til at ramme. Så er der den, jeg ikke er helt 100 på, jeg hele tiden rammer. Boink, boink, boink. Og det fede er, man kan lige cap jump, så gør sådan der. Skal man lige op her. Så, boink.
herfra af? Ja, ellers så er det... Nej, jeg tror ikke, det er hernede fra. Det er sådan, det her ost, det her ost, så kan I komme derned til der, hvor man normalt skal være. Det er fra osten. Ja. Nu er det den, jeg overhovedet ikke... Jeg ved ikke engang, om jeg rammer den her. Det er bare det, jeg kan. Jeg siger bare, når jeg aldrig er sikker på, at jeg lander det, så lander jeg det. Tjekker jeg lige. Jeg havde, når man hopper, så kan man ikke checkpoint. Eller warp. Prøv bare nakken en flue lige der. Her er en flue. Ruin, nej, Bowser. Nope. Moon, nope. Darkseid, den har jeg ikke engang klaret, og Darkseid, der er no way. Jeg tror, det er alle skibsene, så kan jeg vise jer dem, jeg tror, der er skibs. Så er det kun inde i Seaside. Men det er ikke helt en skib, det her. Den her Seaside en. Jeg kan faktisk en kæmpe skib, faktisk. I Cooper Freerun, så kom der sådan nogle pinde, sådan nogle forks op over hos den her lige her. Jeg tager lige en... Nå, jeg er en Goshen. Så kom der de her op. Men I kender godt, når man skal starte den der boss fight, så skal man herhen og op der. Så skal man igennem hele det der lange noget lige der. Alle ved, det er mega irriterende. Jeg kan godt klare det her uden de her forks, men... Jeg ved, jeg kan, men hver gang... Nu kommer jeg jo til at ramme dem, når jeg kommer til at gøre det her. Så kommer jeg til at ramme dem med Cappy. Hvordan de er jo der. Okay. Når man har klaret spillet, så skal man... Ja, så skal man op her. Men jeg kan nemlig ramme sådan hernede, så kan jeg gøre et walljumper op der. Og så er det jo det der Goshen spot, jeg snakker om, jeg lige kan vise jer. Goshen skib. Lige herhen. Jeg vil ikke prefer det her til nybegynder, men så skal man bare tænke Goshen, men jeg vil gøre sådan her. Og så gør jeg gør lige sådan her først, så gør jeg faktisk sådan her, sådan der, sådan der. Jamen for nybegynder, så vil jeg bare sige, tag Goshensene. Så er der ikke rigtig mere, tror jeg kan lige tjekke, er der nogen? Nej, det tror jeg ikke. Men så sagde jeg, at jeg vil gøre nogle Balloon World og Cooper Freerunning. Først skal jeg Balloon World nogle steder. Måske kommer min storebror ind og larmer. Ja, jeg har 21 heroppe. Så hvis I vil finde nogle af mine balloner, så kan I bare lige se deroppe, der er mit navn. Så jeg kan se, hvad for en. Så gemmer jeg lige en. Og nu dem, der ser den her video, I kommer jo til at se, hvor jeg placerer den her ballon. Jeg har en idé. Dang it. Oh my god, dude.
komme til at være alt for let. Så nu, så try igen. Men det er alt for let. Der kan Cappy bare tage mig. Den jeg kommer til at gå ud. Ja, det gør jeg bare. Ej, det er ikke et godt gemmested. Ej, jeg vil ikke. Okay, lad os prøve den her. Prøv lige at se, kan I se ballonen? Jeg tror, den er under vandet. Jeg tror lige, at gå herhen. Og der. Kunne de gøre den lidt sværere? Jeg kunne lige. Jamen okay. Jeg har nogle steder, jeg vil gerne vil. Jeg tror ikke, jeg vil gøre Balloon World. Nu gider jeg at gøre Cooper Freerunning nogle steder. Nej, der er i lunchen. Der er i lunchen. Der kan jeg endnu et skib til. Det jeg prefer, og det her skib, det gør jeg. Det vil jeg heller ikke sige til noobs, men jeg kan vise jer 3 måder at kunne klare Launching Kingdom. Launching Kingdom Cooper Freerunning. Det normale var ikke nok først. Hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Bare teleportere heroppe. Nu gør jeg 3 måder at klare Cooper Freerunning Master Cup. Den første, det er jo bare en normal vej, men jeg viser lige noget, der kan hjælpe mega meget. Så skal man lige lære nogle tricks. Det er det eneste forskel, jeg lige gør. Oh my god. Så bare den her gang skyd til siden, sådan her. Sådan der, så også skyd til siden. Og så lige her kan man lige gøre. Så er der endnu et skib lige her. Du kan bare lige op. Nej, det er forkert. Ej, shit. Sådan der. 51 sekunder. Det er hurtigere end Master Cup person, så der kan I klare den. Så er der endnu en, jeg brugte mega meget, da jeg spillede, før jeg lærte den anden teknik. Og den her teknik, jeg har lært, den er meget hurtigere. Ja, nu gør jeg en anden taktik, og så gør jeg en tredje taktik, der er meget, meget hurtig. Det er sådan, jeg fik 24 sekunder på. Det er den næste taktik efter det her. Og det er ham der Piranplanten, han suger nok Cappy højst sandsynligt. Så skal man egentlig bare gøre sådan her igen. Og så
kan du egentlig bare gøre sådan her. Og så herude så bare. Kun lige hvis man kan det der cappy throw and dive. Så kan man lige gøre sådan her. Så kan I se, det er meget hurtigere end den sidste. Oh my god, hvis jeg gad at lade være med at fejle, så gør man bare sådan der. Og man kan gøre det hurtigere, det er bare grund, jeg kommer til at fejle lidt. Den her måde, jeg normalt bruger, den retry jeg faktisk meget på. Men så den tredje måde, man kan gøre det her på, så skal man faktisk baglæns. I har måske set det her før. Så skal man og så triple jump her. Boink. Ja, det bruger jeg kommer lige til at fejle. Mit triple jump, det var lidt forkert faktisk. Så her der skal man bare tilbage, sådan her. Og det skal være den her, ellers så skal man vende sig tilbage, hvis man bruger den anden. Are you serious? Så 3. Jeg skal lige se, virker det her? Nope, skis. Jeg var sikker på, at det var forkert, men jeg gad lige prøve at se, om det virker. Så tilbage her. Pauski. Så når 15 sekunder, så er de kun dernede, så bruger jeg faktisk den her. Så vil jeg op her. Så skal jeg sådan her. I kan sagtens se, det er meget hurtigere. Det var 26 sekunder. Det er meget hurtigere. Men der skal man også lige træne det lidt. Nej, det var forkert. Jeg sagde jo, jeg vendte tilbage til skate og klare den. Så er der også cap, den er jeg ikke helt sikker på. Men hvis I kan gøre den i sammen, så kan jeg også lige vise jer en fjerde måde. Bare lige hop ligesom dem. Så bare vent på platformen. Så bare hop ud. Ligesom blå gjorde. Kan I faktisk bruge triple jump. Og så kan I bare gøre det til siden. Så kan I... Så kan man bare lige... Are you kidding me? Oh my goodness. Whisky. Så kan man bruge den her måde. Så kan man også nå op. What? Var det hurtigere end den første måde, jeg faktisk viste? Det var hurtigere end den første måde, jeg faktisk viste. Og sådan jeg lærte det var, jeg gik her, så gik jeg ind i acting guide. Så gik jeg ind på basic acting. Så man gør det dive. Du kan sagtens en cappy throw. Du kan hele tiden. Ja, upwards throw, der skal man bare sådan hesten opad. Downwards throw, det er bare nedad. Nej. Så går jeg lige her, og så gør jeg
den sidste, som der er Cascade, det vil jeg også gerne lande. Der er ikke sådan højst sandsynligt, håber jeg rammer. Jeppa, så er vi ham. Så skal vi bare lande det her first try. Det er nok egentlig lette af dem, jeg kan. Så det skal vi bare gøre. Så boink, boink og boink. Jeg gjorde det faktisk. Jeg gjorde det. First try. Jeg sagde det jo også, det ville være first try. Jeg kan også lige gøre Luigi's Balloon World her hurtigt. Så Luigi's Balloon World her, den klarer jeg. Den 42 sekunder lige nu, måske klipper jeg lige noget ud. Faktisk. Bare lige at gå. Jeg skal den op. Jeg gør bare lige try again. Vi gør det bare lige igen. Er der nogen, der vil finde den? Ja, nok. Man kan sagtens ramme den med et upwards cappy throw. Finder jeg lige det. Nej. Jeg vidste det bare. Jeg retry lige. Det fejlede. Easy, gå hurtigt. Så. Løb. Løb lige, dinosaurer, løb hurtigere. Dum. Du er så langsom, dinosaurer. Jeg tror godt, jeg kan nå det. Ja, jeg kan bare lige lande med dinosauren på. Andre. Lad
os prøve den her. Hvordan kan du nå så langt på 10 sekunder? Skal jeg smadre noget? Nope. Okay, det kan jeg godt forstå. Det kunne jeg også. Det kunne det bare hurtigere. Jeg kunne også kaste Cappy selvfølgelig. Hvis der er noget bag et hjørne, så kan jeg sagtens. Prøv at se, jeg kan bare... Jeg har jo homing Cappy through. 3 gange i streg. Så. Lad os prøve den her. Okay. Nope, jeg kan ikke se nogen sted. Det var så hurtigt, det der. Wow, jeg fik lang tid. Lad os bare lige prøve at finde en til. Og så slutter jeg videoen. Lad os prøve med en, der næsten... Ja, ingen af dem har næsten lige meget, så ham her tror jeg bare. Det er ligesom bare gratis money. One af dem, der har en af de der stjerner, jeg har 21 af dem. Det er for den her video. Ej, vent. Bare lige ud. Jeg fik endnu en stjerne. Quit. Det var det for den her video. Vi ses!